Hotel Californien har 55 rum. I rum 48 bor Jane Nielsen. Hun er 64 år, og først nu er hun blevet modig nok til at stikke af til et ukendt sted. Alle på hotellet kender hende som Rosita, den eksotiske malerinde fra Spanien. Kun hun kender sandheden om hendes arbejde som advokatsekretær i Aarhus. I rum 18 bor det unge forelskede par. De bruger ferien på at mindes. Mindes den første tids klaprende tænder og de røde kinder og de svedige kolde hænder under bordet. Siger det, når hænderne sætter sig fast sammen under bordet i restauranten, som var de gistret sammen med lim. De føler sig så vigtige, når de kysser hinanden foran de andre triste mennesker. Og de føler sig så fornærmet, da en gammel mand kommer hen til dem og siger, husk nu på, det ikke var evigt. Den gamle mand bor i værelse 7. Den gamle mand er gammel, og det er desværre alt, der er at sige om ham. Det ved han også selv. Derfor stiller han en scotch uden is og er ligeglad med andres misbindende blikke, da han åbenlyst spytter på gulvet og sender blikket til blondinen fra værelse 33. Ekspedienten tænker tit på blondinen fra værelse 33. Han tænker på hendes lange, skarpe negle, der kan skære i diamant, og på hendes lyserøde, næsten pink læber, der kan skære gennem ham. Når fyraften er kommet, og han tager hjem til sin kæreste, tænker han endnu mere på blondinen fra værelse 33. I værelse 55 bor en dreng og en pige på 6 år. De har endnu til gode at opdage, at de begge er 78. De lever sammen i toppen af bygningen af en pose røde bolsjer. Andet er der ikke at sige om dem, og det er også okay, hvis man har en ret slags bolsjer. I rum 146 bor jeg. Jeg ved godt, at rummene stopper ved 55, men nu er det jo også min historie.